Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så kan jeg sige godmorgen og velkommen til en kær kollega, der jo sjældent kommer her på stationen, og endnu sjældnere i studiet. Som regel efter mødes vi jo enten i kaninhulen eller ude i GOG Arena. Men i dag er du kommet i studiet. Godmorgen og velkommen til. Ja, godmorgen. Og Erik Kirks stemme kender man jo med garanti, og mange har også set derude til sportsarrangementerne. Og du er jo vores sportsredaktør og sørger for, at alt, hvad der rører sig her på det sydfynske af sport, det kommer i radioen. Ja, men det er også en dejlig fornøjelse, og jeg synes, hvis man tager byens største betragtning, så synes jeg, at Svendborg klarer sig rigtig godt. Rapids er jo et af Danmarks bedste hold. FC Svendborgs fodboldhold ligger i anden division, og det er OK. Og så GOG, de er med i eliten blandt de 8 bedste hold i Danmark. Så jeg synes, Svendborg kan være stolt af de her elite sportsfolk, som vi har. Og det er jo Rapids-kampen i aften, du er kommet her for at tale om. Vi skal høre lidt om opbygningen her gennem sæsonen, hvordan det er gået, og så selvfølgelig tale helt konkret om kampen i aften. Hvad kan vi forvente? Men lad os lige starte med lidt god musik her før weekenden på Diablo. Uanset hvad din dag bringer, så start med en ny dag på Diablo. Hver morgen. Ja, vi er i gang med en ny dag. Jeg hedder Danny Fobian, og så har jeg besøg af Erik Kirk, vores sportsredaktør her på radioen. Og du er jo, fordi det i aften den store kamp skal stå, det afgørende slag for Rapids, kommer de i finalerne eller ej. Men det har jo været en lang sæson. Du har fulgt holdet mange, mange år. Hvordan synes du, det har været i år for Craig og drengene? Jamen, det har været rigtig, rigtig flot, fordi jeg synes, at spillet er kommet til at køre rigtig godt. Og så samtidig med, at man har fået Mikkel Plantin og tilbage fra udenlandsk basket, og man har fået Christoffer Gers tilbage efter en langvarig skade. Det har gjort, at bredden er blevet rigtig, rigtig stor, og det kan godt få en virkelig afgørende betydning her i de resterende kampe. Og selvom der kommer 2 nye spillere ind, og at Svendborg Rapids får et par skader ved nogle markante spillere, ja, så har Greg den evne til alligevel på forholdsvis kort tid og kan få integreret disse spillere. Så jeg synes, at det har vist, at taktisk og breddemæssigt, så står Rapids rigtig godt og har haft rigtig fremgang i den her sæson. Men skadespillere har jo desværre været overskriften på mange af de rapporter, du er kommet med i løbet af sæsonen. Det har jo været markante nøglespillere, vi har måttet undvære i rigtig mange kampene. Hvor meget har det egentlig betydet for resultatet? Altså man skal huske på, at der er også andre hold i ligaen, som kæmper med de samme problemer, fordi det er en hård sæson, der skal spilles rigtig mange kampe i grundspil, der skal spilles mange kampe i kvartfinale, i pokalturnering, semifinale og finale. Så når det danske mesterskab er afgjort, så har man spillet rigtig mange kampe. Så det er jo selvfølgelig alle andre klubber, de kæmper også med skader hos deres profiler. Og der mener jeg så bare, at man kan være så heldig her i Svendborg, at man har en af Danmarks absolut bedste coach i Greg Petersen, som er rigtig dygtig til at få sat de spillere op, han har, og gøre godt med til de enkelte kampe. Og så er han også meget dygtig til at dosere træningen, så at det er godt motiveret hold, at vi kan sende på banen stort set gang efter gang. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Fredag morgen med weekend lige rundt om hjørnet. Jeg har fortsat besøg af vores sportsredaktør Erik Kirk. Og det handler jo om Rapids-kampen i aften. Det er knald eller fald. Vind eller forsvind? Ja, det kan man sige. Man skal ikke forsvinde helt, fordi hvis man skulle gå ind og tabe i aften, så skal man jo også spille om bronzemedaljer. Men der er ikke nogen plads i finalerne, hvis det går galt. Nej, det er der ikke. Så det skal afgøres ved Svendborg Rapids i finalen. Så skal de vinde i aften. Det er kort og klart. Og kan de så det? Jamen, altså, jeg vil sige det på den måde, at jeg synes, stor ros til Horsens IC, stor ros til Svendborg Rapids på baggrund af de første 4 kampe. Vi har i perioder set fremragende basketball. Blandt andet i de første 2 kampe, synes jeg, at Horsens IC leverede ekstremt dygtigt forsvarsspil, hvor faktisk Svendborg Rapids blev udstillet. Men jeg må sige, at jeg roser trænerteamet og spillerne, og Svendborg kommer tilbage og vinder de 2 næste kampe. Og der mener jeg selv, at Svendborg Rapids har virkelig fået læst deres modstander Horsens, så at de faktisk næsten ikke har scoret nogen trepointsscoringer i Horsens. Man har spillet meget aggressivt i forsvarsspillet i Svendborg, og det har så betydet, at man har fightet sig samtidig taktisk ind i de her kampe, som så har givet de her resultater, så der nu lige pludselig står 2-2 i kampe. Og nu skal det så afgøres i aften. Og jeg vil sige det på den måde, at det er jo selvfølgelig Horsens har hjemmebanen, og der kommer sikkert mange tilskuere, nok et par tusind tilskuere. Og det er måske en lille fordel for Horsens, men jeg mener, på baggrund af de sidste 2 kampe, som Svendborg Rapids har vundet,
der har de vist taktisk, at de står rigtig stærkt. Og mentalt, på baggrund af, at de har vundet de sidste to kampe, så har altså Svendborg Rabbits en fordel der. Og jeg registrerede også i mandagens kamp i Svendborg, hvor jo Rabbits vandt, der virkede Horsens-spillerne meget frustrerede, og de var uligevægtige. Træneren blev bortvist, så man kan sige, at jeg mener, at hvis jeg skal svare på et spørgsmål, hvem er favorit i aften? Ja, Horsens har hjemmebane, det er en fordel, men Rabbits har overskud, så jeg vil sige, at Svendborg Rabbits, de er svage favoritter i aften. Og Erik, jeg kan bare sige, at vi håber jo, altså, at du får ret. Hvis du nu skulle være så heldig, at det bliver præcis, som du har sagt, hvad kommer der så til at ske? Hvornår er så første kamp, vi kan forvente? Ja, men altså, hvis der ikke laver om på programmet, så skal man faktisk allerede i uger spille den første DM-finalekamp imod Bakken Bæres i Aarhus, og det er mandag aften. Men nu må vi se, om det holder stik, men det kan i hvert fald blive ekstremt spændende. Men jeg synes, det her med, at de vigtige og afgørende Svendborg Rabbits-spillere, hvornår de piker, og det synes jeg også, Greg Peterson har været meget, meget dygtig til. Og vi ser en Porta, som er helt, helt forrygende, og Plantin er forrygende. Altså, der er 6-7 profiler på Svendborgs hold, som virkelig viser stor form i øjeblikket. Det ser rigtig godt ud for Svendborg Rabbits. Og jeg kan høre, at det bliver også en travl tid for dig her de næste par dage. Erik Kirk, vores sportsredaktør her på Diablo. Mange tak for besøget, og god weekend. Ja, selv tak. Uanset hvad din dag bringer, så start med en ny dag på Diablo. Hver morgen.